Vi er her i København og skater og have det sjovt og chille alle drengene og lave ballade og fyre en vej og det er lakajtimer og det er bare sjov og ballade og drengene kører rundt og hygger sig og vi griller og vi chiller og det er mad chill. Coño, ¿qué pasa? Coño, el padrino, el padre. Jesús, el padre. Papi chulo. And you're waiting for hours. Que papi chulo. We're here in Copenhagen right now. It's raining outside. The demo, the signing got canceled. We're gonna go keep it going at the bowl. No, a barbecue maybe. Christiania.